der husker fuldkommen mark, griner alt, hvad der bliver sagt. Så godt imod Niels Flensborg. Tak for det. Johnny Robertson, klapper lige ud en gang. Ja. Yeah. Nu snakkede Johnny lidt om pinlige studier. Så kan jeg sige, at jeg har lige færdiggjort historie. Eller historie har færdiggjort mig, tror jeg. Det. Ej, men der er jo mange, der sådan spørger, hvad kan du så blive, når du er færdig med historie? Og det vidste jeg heller ikke selv til at starte med. Men så kom der så sådan tre historikere den første uge på studiet, som skulle fortælle os, hvad kan du blive, når du er færdig. Og den første var gymnasielærer. Den anden var så på kontanthjælp. Og den tredje var hans sagsbehandler. Så der er muligheder, det er der altså. Jeg tror også, det er fordi meget af det, vi lærer på studiet, det er sådan noget meget virkelighedsfjernt noget. Altså, jeg kan huske engang en lektion, vi havde. Så kommer professoren ind i auditoriet, så kigger han rundt på os, og sådan lidt. Måske jo, alt i verden, det er en social konstruktion, ikke? Det findes kun, fordi vi italesætter det. Altså, tag nu den her stol for eksempel, ikke? Det er jo kun en stol, fordi jeg kalder det for en stol. Så sad jeg på bag og snakkede og tænkte, nej. Hvad er det, jeg har valgt? Og jeg havde ikke flere SU-klip, så jeg kunne ikke nå at bytte om. Så der. Altså, du kunne ikke bruge det her ude i virkeligheden, vel? Hvad fanden? Til den første jobsamtale kommer ind, chef, han er sådan, ja, værsgo, og tag plads. Som sådan, jo, men er det en plads, eller er det en social konstruktion, var? Det ved vi ikke. Du hører fra os, ikke? De siger også til os i starten, at det er vigtigt det der med at få en masse kontakter på studiet, sådan lige så socialisere, så I har noget til fremtiden, ikke? Jeg sidder bare og tænkte, altså, hvorfor skal netop ikke med andre mennesker, der også bliver arbejdsløse? Hvad fanden skal jeg bruge det til, ikke? Jeg kommer ned 5 år senere på jobcenteret og sådan, hey, drenge, I er også kommet der, mand, godt at se jer. Ej, man kan sige, gymnasielærer, det kunne være meget spændende. Det er meget sådan meget oplagt. Jeg bliver altid meget nostalgisk, når jeg ser studentervogne komme kørende. Jeg ved ikke, om I har det på samme måde. Jeg havde bare en lidt uheldig oplevelse her i sommer, ikke? Fordi jeg kommer cyklen op ad Ringgaden, så jeg cykler langsomt. Og så holder der en studentervogn for rødt lys. Og så, fordi jeg cykler så langsomt, så begyndte de at hæppe på mig. Så står de bare sådan, Jesus, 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 Jesus. Den er jo sådan svær at løbe fra, ikke? Jeg kan ikke stå og lade som om, at det ikke er mig, de råber af, vel? Altså, sådan helt casual, sådan, Jesus, jeg tror, de kalder på dig derude. Ja. Nej. Så nu ser jeg bare stå helt akavet, bare sådan, ja, det er sjovt med Jesus, ja, ja, ja. Og så fordi de går helt amok, de står bare sådan, hey, lav det her vand om til vin! Og jeg kan bare se sådan en eller anden 20-årig fyr, der hænger ud af vognen, og helt røde øjne, og sådan, du har brug for det vand der. Ej, det er virkelig akavet at stå der, ikke? Så er jeg meget heldig, på et tidspunkt er der, en kirkeklokke, der ringer i det fjerne. Og der er lige hurtigt til at ud af situationen, og så er sådan lidt, ja, det er min far, der ringer, så jeg smutter. Ej, jeg har ikke rigtig undskyldning for at se sådan her ud længere, det har jeg ikke. Jeg havde 1,5 år med lockdown, men det kan jeg ikke rigtig gøre længere. Det er også fordi, sidst jeg var nede ved barberen, der havde en lidt uheldig oplevelse, fordi at jeg skulle bare have trimmet mit skæg, og så sætter mit hår op i en knold, og så da jeg så sidder i stolen, så kan jeg se i spejlet, at der er noget mit hår, der stikker ud af den her knold, som hænger nede foran. Og ham her barberen, han går bare til mig som sådan en får, ikke? Han står bare sådan. Og lige så trimmer bare mit hår af. Bare sådan ude her ved siden. Og så sidder jeg bare og kigger ind i spejlet. Og vi får ingen kontakt. Og så siger jeg bare sådan til ham. Hov. Og så kigger han ned på mig, og så er han bare sådan. Det gør ikke noget. Jamen, det var godt, du sagde det, fordi jeg var lige blevet bange her et øjeblik. Jeg tror, for at være fair, ikke, så jeg havde lidt taget hans replik, da jeg sagde hov. Så han havde kun min replik tilbage. Så det var bare sådan en uheldig udveksling af replikker, egentlig. Nå, men det er jo sådan på humaniora, det ved ikke, om I er klar over, men når man har læst i 2 år på hovedfaget, så skal man vælge et tilvalg. Og det er simpelthen en mulighed for at vælge rigtigt. Ja, de er meget søde ved en. Og det kunne jeg selv ikke forstå, fordi jeg var sådan meget mellem samfundsfag eller engelsk. Og jeg var meget i tvivl om det her, så jeg tog så op til studievejlederen. Og det var sådan en, I kender måske sådan typen lidt, sådan en, altså lidt trist, træt af sit arbejde. Og sad bare ved det skrivebord der. Og jeg sad der på sådan en 5. sal. Det er ret vildt at give den person med det mest triste job 5. sal. Det synes jeg bare modigt på en eller anden måde. Og så sad hun der, og så kommer jeg ind, og jeg tvivl om, hvad jeg skal bruge det til. Og så sidder hun sådan lidt, nå ja, altså jeg har jo faktisk selv læst samfundsfag.
Jeg tager engelsk. Jeg tager engelsk. Og det er jo fedt, altså vi er jo gode til, til engelsk i Danmark. Vi har bare en sjov accent. Den er sådan lidt nuttet på en måde. Den er sådan lidt. Og det er derfor, jeg undrer mig meget over, at der er sådan mange danske skuespillere, der har haft store roller, ikke? Og der er så mange, der har spillet sådan en Bond-skurk. Jeg synes bare lidt, altså det er jo ikke sådan en skurke-accent. Ja, det er jo ikke. Altså, også fordi, så når man ser filmen, så ser man, nå ja, okay, de laver bare en russisk accent. Altså, så er alt jo farligt, ikke? Så er det sådan noget, Mr. Bond, I'm gonna cut your testicles in half. Det kan du ikke lave med en dansk accent, vel? Mr. Bond, I'm gonna cut your testicles in half. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set det her nye program, der er kommet på DR, det der Matchet på Mælkevejen. Det der med sådan nogen, der bliver sat sammen ud fra deres stjernetegn. Er der nogen, der tror på det? Nej. Det gør jeg heller ikke. Og det der irriterer mig med stjernetegn lidt. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, hvis jeg læste Femina, og det har jeg. Det har jeg. Jeg har læst Femina, og der er sådan nogle horoskoper, sådan ugens horoskop. Og det er altid sådan noget, hvis du er vædder, og står der så under, hvis du er vædder, og du er single. Eller hvis du er i et forhold. Så har jeg også dækket jer godt ind, ikke? Især fordi det er altid sådan noget, det er ikke noget typisk vædder noget. Det er altid noget typisk single eller noget typisk forhold, sådan noget. Det er altid noget, hvis du er vædder og du er single, så i næste uge, der vil du få mange spontane oplevelser. Og du vil opleve, at du ligesom er nødt til at finde noget andet at lave. Altså, ja, fordi jeg er single, altså, det er jo ikke. Og det samme sådan noget med sådan, hvis du er i forhold, så vil du opleve, at du skal lytte meget efter din partner. Og sådan, ja, det skal du, hvis du er i et forhold. Du kan ikke bare gå, altså, men du står og snakker. Og så kan de blive ved med at køre den ud, ikke? Sådan noget. Hvis du vedder, og du er arbejdsløs, så i næste uge skal du nok en tur ned på jobcentret. Så, nå, tak for det. Ja, det er sådan noget, igen sådan noget lidt irrationelt noget. Jeg er ikke så meget for det. Og det er derfor, jeg synes, det var lidt syret her for noget tid siden. For jeg var ude at gå med mine venner nede ved Aarhus Ø. Og så begyndte det pludselig at lyne. Og jeg er jo ikke som sådan bange for lyn. Men det var tæt på. Altså, lige pludselig var der bare sådan lyn, som 200 meter fra mig. Og det giver sådan et sæt i mig, sådan et, jeg får et chok. Og så vender min ven sig bare om sådan, er du bange for lyn, eller hvad? Og sådan, ja, men det er sgu da en rationel frygt, altså. Prøv lige at overveje, hvad det er, han spørger om, ikke? Nå, er du bange for sådan noget ild, der bare flytter ud fra himlen, der rammer fuldstændig random steder, eller hvad? Så kan vi bare ikke ses mere, det var det, jeg siger. Altså, jeg gider bare ikke at høre på det fra en, der selv er glutenallergiker. Han er bange for en sandwich, mand. Hvad fanden er det? Men jeg er jo glad for at bo her i byen og sådan noget. Og også især sådan i forhold til København. København er jo en dejlig by, men der er også nogle gange, hvor københavnere, de har sådan en tendens til at glemme alle andre byer. Jeg kan huske en gang, vi var over at se et museum med mit historiehold, og så viser vi vores studiekort i døren. Og så spørger han museumsmanden sådan i at ramme alvor. Sådan, jamen, er det hele Aarhus Universitet, der kommer i dag, eller hvad? Og sådan, ja, de første 17, de er kommet nu, men de næste 45.000 kommer næste Combardo Express. Jeg startede også på studiet med en fyr fra København, og jeg vidste ikke, at han var fra København, så jeg spurgte bare, hvor han fra, og så sagde han bare med det samme, sådan, nå, altså, jeg er fra Vestegnen. Og jeg tænkte bare, nå, altså, Skjern, eller... Nej, jeg kan sige, det er lidt det samme med amerikanere, ikke? Altså, nu ved jeg ikke, der er sikkert mange, der har været i USA eller mødt amerikanere. Det er det med, at de aldrig ved noget om Danmark. Jeg boede i USA for en år siden, ikke? Og så var der sådan en kvinde derovre, som spurgte mig. Sådan, Denmark? Is it like close to Argentina? Og man sagde, men det kommer an på, hvor du er henne. Altså, alt er relativt, ikke? Altså, hvis du er på Saturn, så er du faktisk meget tæt på, kan man sige. Men jeg tror også, det er derfor, vi er så stolte, hvis der er en dansker, der opnår et eller andet. Ikke? Har I tænkt over det? Det er ligegyldigt, om det er godt eller skidt. Vi er bare glade for, at vi bliver kendte. Jeg sad i USA og kørte i bus, og så var der to foran mig i bussen, der sad og snakkede. Og så var den ene sådan, have you heard about this guy from Norway, who killed a woman in a submarine? Og der er sådan lige præger på skulderen og siger, actually, he was from Denmark. My country. Så, Nå, det var alt, hvad jeg havde til jer. I var mega dejlige optræde for. Din stor hånd til jeres vært, Johnny Robertson. Niels Lensborg giver ham en ekstra hånd!